Når du skal bedømme, hvor sikker en vej er, eller hvor farlig et bestemt sted på en vej er, skal du gå frem efter disse kendetegn. Vejens omgivelser, vejens udstyr, vejens forløb, vejens brug og vejens type. Vejens omgivelser er alt det, der omgiver vejene. Det vil sige bebyggelsen langs vejen, dens art og tæthed, eller bevoksning som for eksempel skove, åbne marker, moseområder, strand og lignende. Her er nogle eksempler, hvor du skal være særlig opmærksom på vejens omgivelser. Vær altid særlig opmærksom på vejens omgivelser, når du kører inden for tættere bebygget område, da du på vejens omgivelser kan se, hvilket risikoforhold du skal være opmærksom på. Kører du for eksempel i et villavejsområde som her, skal du være særlig opmærksom på børn, der måske ikke kender faren ved trafikken. Eller kører du i en beboelsesgade som her, hvor du må forvente at møde cyklister, legende børn, ældre trafikanter og lignende. I indkøbsgader er det derimod krydsende fodgængere, biler der sætter i gang, passagerer der stiger ind eller ud af bilerne, du skal være særlig opmærksom på. Hold derfor altid en passende lav hastighed i disse områder. Uden for tættere bebygget område kan omgivelserne have betydning for dit vejgreb. Temperaturen varierer meget på grund af omgivelserne, så kører du på tidspunkter, hvor temperaturen er omkring frysepunktet, er der områder, der holder særlig meget på kulde og fugt. Som her, hvor du kører langs vandet, eller her, hvor du kører igennem en skov eller over åbne marker. I disse områder skal du være særlig opmærksom på vejens omgivelser, da det kan være årsag til pletvis glatte veje. Vær også opmærksom på, at løvfald i efterårstiden kan skabe glatte veje. Vejens udstyr eller standard er alt det, man udstyrer en vej med, som for eksempel kørebanestriber, fortov, cykelsti, belysning, belægning, fodgængerfelt, gangbro, midterrabat, autoværn og lignende. Her vil manglende udstyr kunne udgøre et risikoforhold og kan have betydning for din fortsatte kørsel. Her er der nogle eksempler på steder, hvor du skal være særlig opmærksom på vejens udstyr. En vejs sikkerhed afhænger blandt andet af dens udstyr. En vej som denne har stort set slet ingen udstyr, og det skal du være særlig opmærksom på, så du kan tilrettelægge din kørsel efter det. Her mangler der blandt andet fortov, hvilket betyder, at fodgængerne er henvist til at bruge kørebanen. Her mangler der ligeledes fortov og cykelsti. Det betyder, at du skal holde din kurs et stykke fra vejens kant, når du kører rundt i svinget. Vejens forløb, det siger næsten sig selv. Det er bakker, jernbaneoverskæringer, sving, vejkryds, rundkørsler og kørebaneindsnævringer. Her er nogle eksempler, hvor du skal være særlig opmærksom på vejens forløb. Vejens forløb har stort set altid betydning for din hastighed. Foran en bakke som her, skal du gradvist nedsætte hastigheden, så den tilpasses til din synslængde. Foran et sving skal du igen tilpasse hastigheden til din synslængde og til svingets skarphed
og til føret. Vejkryds er farlige steder. I et villavejskryds som her, skal du flytte foden til bremsen og orientere dig til begge sider, før du kører ind i krydset. En rundkørsel er også en del af vejens forløb. Kør aldrig over en jernbaneoverskæring med uændret hastighed. Flyt foden til bremsen og orienter dig til begge sider, før du krydser jernbaneoverskæringen. Ved en kørebaneindsnævring, som her, skal du altid være særlig opmærksom på både bagfrakommende, kørebanestriber og naturligvis vejens forløb, da en kørebaneindsnævring også er en del af vejens forløb. Vejens brug. I et lokalområde vil bestemte veje ofte i særlig grad blive brugt af bestemte trafikanter. Her er nogle eksempler, hvor du skal være særlig opmærksom på vejens brug. Som her, hvor tavlen advarer om, at vejen bliver brugt som skolevej. Vær derfor også særlig opmærksom på børn. Eller her, ved kørsel forbi en busholdeplads eller en station, hvor vejen bliver brugt af passagerer, der er travlt med at nå bussen eller et tog, og måske derfor ikke ser dig. Vejens type. Der gælder forskellige regler på de forskellige vejtyper. Her er nogle eksempler, hvor du skal være særlig opmærksom på vejens type. Motor- og motortrafikveje, hvor du kun må køre ind, hvis du kører på et motordrevet køretøj, der lovligt kan fremføres med en hastighed på minimum 40 km i timen. Det er forbudt at standse og parkere, og det er forbudt at vende og bakke på en motor eller på en motortrafikvej. En hovedvej. På en hovedvej har sidevejene altid ubetinget vigepligt, med mindre andet er angivet. Og desuden er det forbudt at parkere på en hovedvej uden for tættere bebygget område. Gågader er til fodgængere, og det vil i de fleste tilfælde kun være tilladt at køre på tværs af en gågade, og ikke på langs, da der normalt vil være kørsel forbudt i begge retninger. Område med fartdæmpende foranstaltninger. Her vil du blive anbefalet en hastighed. Lege- og opholdsområder. Her har børn første ret til at lege på kørebanen.